Så jeg så, der var et side for at dræbe vagterne, der gik sammen med ham. Så det kunne jo være meget cool. Hvis jeg kunne formå at gøre det. Men ja, så tror jeg bare, vi følger efter lige så stille her. Kom nu. Kom nu. Come on. Fucking gem nu livet. Shit. Fuck, det var close. Ha, oblivious bonus. Fantastic. Hvad, vender du dig aldrig om, eller hvordan ser den ud? Nej, jeg kunne have dræbt ham, der den anden. Fuck noget lort. Okay, whatever. Stille og roligt. Kan gå herinde nu. I guess. Keep an eye out, okay? Shit, shot. Fuck. Must be something around here. Hvad fanden gør den her? Undskyld, jeg er lidt stille, men hvad fanden gør den her lige? Det er sgu da mærkeligt. Come on. Hund. Flyt dig. Sådan. Okay, nu gør vi da et eller andet rigtigt. Ja, okay. Jeg går bare ned nu, fanden. Jeg tror lige, jeg bliver nødt til at bruge en smoke bomb, men det gjorde jeg ikke. Så lad mig trykke på nogle ninja-knapper her. Gør vi bare det samme, og så går vi op igen. God, jeg vil gerne have dræbt flere af vagterne der, det kunne være så fedt. Det kunne være så fedt, at jeg gjort det. Er bare sådan totalt, nej, jeg skulle mødes med en eller anden fyr, som skulle guide mig derhen, men nu bare væk. Det kunne være så også. Men ja, det kommer jeg ikke lige til, desværre. You can't have everything. You know. Hvis jeg nu er lidt vaks her. Så lige peek inside. Yeah. Så bliver så kunne han blive lagt derned. Emperor's Abyss. Nice. Den tager vi det bare. Ah, fucking. Den ligger om han er død eller levende. Haha, der går igennem ham. Tag den. Nå, nyt rum. Nye muligheder. Hvad sker der, hvis jeg tænder den her? Jeg er virkelig bange for. Skal du ind i, jeg tror? Skal du ind i, jeg tror? Jeg tror bare, jeg bliver nødt til at dræbe ham, når han vender tilbage fra ruten. En sådan lille inspection. Hvad er det med at tænde lyset, din dork? Jeg ved ikke, om det er det et godt gemmested. Fuck, han har også en hund med sig. Crap. Undskyld, hund. Nå, okay. Havn slumper. Fair nok. Den tager vi bare. Men at... Hvorfor ville jeg have lyst til at... Lukke for den der?
Nå, jeg troede, når den var grøn, skulle jeg godt komme ind. Men det var ikke tilfældet, åbenbart. Ah, lasers. Do you ever stop being annoying? Fuck! Au, okay, så kan vi tage den forfra. Nå, jeg havde lige håbet på, at jeg kunne tage den forfra med hunden og det der shit. Nice, meget bedre. Det var også det, jeg ville have gjort. Yeah, very easy. Steal it from him. Kom så. Wow. Okay. Fuck, vil du så, at jeg skal gøre? What the brown? Skal jeg ikke bruge en To sekunder, babe. Sådan. Dræb ham, selvfølgelig. Det var da helt klart det, jeg valgte at gøre. Ingen tvivl om det. Åh, shit. Yep. Oh my fucking god. Okay, så finder jeg altså en bedre løsning på det her shit. Jeg vil gerne prøve at stjæle den frem, for at være ærlig. Så smoking bomb ser ud til, at jeg bliver nødt til at bruge dernede, ja. Meget bedre. You can just kill him and take the device. Or if you're feeling merciful, steal it from him. Wait a sec. You hear that? Huh? The light's broken. Se, meget bedre. Ah, stadigvæk smut. Fedt. Okay, jeg skal stadigvæk til højre. Run. Fedt. Vær en hurtig ninja. Kom så, Christian. Kom så. Det er vi øvet. Jeg er ligeglad. Vi skal videre. Kom nu. Fucking. Kom nu. Come on. You kidding me? Jeg troede, jeg skulle skynde mig her. Nå. Det må jeg åbenbart ikke alligevel. Stadigvæk være ninja. Got it. Yeah, no shit. Kan jeg godt se. Tak for tippet. Ja, der var det sekund, jeg ventede på, men lige når de kigger. Kom nu. Kom nu. Nå, det. Den går åbenbart ikke. Wow. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal gøre i de her situationer. Må jeg være ærlig at sige. Ja, det er lidt nemmere. Det er lidt nemmere at forholde sig til. Og der var en i midten. Eller er det i midten? Hvad den er? Så skulle jeg lige skynde mig lidt, fandt jeg ud af. Hvad fanden er der? Huh. Har jeg nok til det? Ja, jeg har to. Okay. Cool.
Wow. Okay. Hvis det er sådan, I gør det. Ved at snyde. Jeg står ikke rigtigt, hvordan den ikke kunne fange mig der, men okay. Igen, hvis det er sådan, de vil gøre det. Skal da ikke stoppe dem. Fandme med at være hurtig. Wow. Okay. Kan jeg udfordre mig selv lidt ekstra her, eller hvad? Wow, okay. Det ser ikke sådan ud. Nå. Ned, din mark ninja. Kan jeg ikke bare nakke den her fucking hund der? Hvis jeg nu er bagved den, kan jeg bare put it to sleep for at være politisk korrekt og ikke dræbe dyr, man måske ikke må. Fucking. Nej, ej. Jeg er væk. Du så mig aldrig. Sådan, lad os bare tage den herfra. Great. Jeg formår altid lige at fuck det op til sidst. Og det kan han bare af. Wow. Jeg formoder da at gøre et eller andet, forhåbentlig. Jo. Nå, jeg tror vi holder den her, og så jeg ved godt, det er lidt kedelig scene at slutte på, bare det der lille score, jeg lige fik her. Men honor, okay, det er honor-symbolet, godt så fik jeg det. Så fattede jeg det. Men ja, når vi kommer til spændende næste gang, så tager jeg bare næste level, og så ser vi den cutscene, der nok er og sådan noget. Så. Men I skal mange tak, fordi I så med der, det var... Som jeg sagde i starten, et lidt impulsivt valg, fordi jeg troede ikke, det ville komme til PC, og det gjorde det så, og så blev jeg mere glad, så købte det. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke opdage det? Så det gør jeg nu, og håber, I tager godt imod det, ellers er der meget andet på kanalen. Vi har gang i mange projekter, forhåbentlig en eller anden dag kan jeg få indhentet alting, forhåbentlig. Ellers er det sådan en løbende joke med, at jeg altid har så mange projekter kørende. Så ja, men det er jo nok bare bedre for jer, fordi så er der mere at se på. Så mange tak, fordi I så med den her serie, The Mark of the Ninja. Håber, I kunne lide den. Så er der ikke så meget andet at sige, end håber, I kunne lide den, og vi ses næste gang.